Ja, og vi går videre med det næste indlæg, og der vil vi give jer lidt nyt om præcisions- og båndsprøjtning, særligt faktisk båndsprøjtning. Og inden vi går i gang, lige et hurtigt oprids af konceptet. Vi har snakket om det nogle gange efterhånden, ikke også? Men med en almindelig sprøjte med 25 cm dyseafstand, der vil man kunne bruge det ene sæt dyser til at behandle i mellemrækkerne, og så bruge et andet sæt dyser med smalt sprøjtende dyser til en rækkesprøjtning hen over roerne. Her der kan man se eksemplet, hvor det er udført tydeligt. Der er ikke så meget ukrudt i rækkerne, fordi der båndsprøjtningen har haft en god effekt, og der er noget ukrudt der midt i, fordi der ikke er sprøjtet, og det vil så senere blive renset væk. Der er grund til at nævne, at det her det er ikke kun ukrudtsprøjtning. Hvis vi ender i en situation, hvor der skal insektbehandles, så er det faktisk en fordel at koncentrere midlerne hen over roerne og undgå at sprøjte mellem rækkerne til gavn for nyttedyr. Og hvis der så oven i købet er en smule ukrudt, så kan det virke som en habitat for de der nyttedyr. På den måde har vi en biologisk gavnlig effekt af vores båndsprøjtning. Vi kan også se, at ved svampesprøjtninger, der er den største bladmasse midt i rækken og lidt mindre ude i siderne. Der kan sågar være åben jord der i starten af august måned midt i mellem rorækkerne. Så som skriver her, det er ikke kun ukrudtsmidler, at vi kan bruge det her koncept. Det gælder for ukrudtsmidler, insektmidler og svampemidler. Her der viser jeg lige et billede fra starten af august måned, som tydeligt illustrerer jo, at hovedparten af bladmassen i rorækken er midt i rækken. Og så som jeg siger, ude midt i rækkerne, der imellem rækkerne, der er mindre bladmasse. Så der er god grund til at koncentrere svampemidlerne i rækken, i hvert fald ved de tidlige svampesprøjtninger. Og vi har nu arbejdet med det her i nogle år med en gruppe landmænd, og vi kan se, at det virker. Men der er også nogle forudsætninger, som skal være opfyldt for, at det virker. Og der gælder, at vi er nødt til at have styr på de der linjer, vi kører på, så der skal være en sekundær styring af både såmaskinen, af sprøjtebommen og af radrenseren. Enten med kamera eller endnu bedre ved en ren GPS-styring, så der sidder en GPS-modtager på redskabet og styrer det. Fordi så er man mere sikker, også i forbindelse med behandlinger før fremspiring, hvor der ikke er noget kameraet kan styre på. Men der er også nogle udfordringer, vi kan se, som stadigvæk mangler at blive løst. For eksempel, hvordan styrer vi såmaskinen på en bukseret såmaskine? Det arbejder vi på og tror på, at vi finder en løsning. Hvordan styrer man den selvkørende sprøjtebom? Det er en udfordring, hvis det skal styres via hjulene, så der skal vi måske se på helt andre ting. Så der har vi ikke umiddelbart nogen løsninger. Så kan vi også se, at hvis sprøjtebommen har et parallelophæng, så kan det være nødvendigt, at det skal fikseres, for ellers kan det give nogle svingninger hen over rækken. Og sidst kan vi også se, at i forbindelse med såning og radrenser på liftmonteret, eller måske også bukseret, når det kommer dertil, så kan det være nødvendigt, at der er en jordgående skive, som holder traktoren på ret kurs, og så det kun er såmaskinen eller radrenseren, der flytter sig. Og jeg giver nu ord til Mikkel Nilars fra NBR, som har udført og gennemført nogle behandlinger i forbindelse med de her ting. Værsgo, Mikkel. Ja, vi har jo lavet forsøg i nogle år også med båndsprøjtning, og jeg har taget nogle forsøg med her fra sidste år, fra 2020, hvor vi har lavet nogle forsøg i ukrudtsprøjtninger. Det I kan se her er et forsøg, hvor vi har lavet, der er de her 4 behandlinger. Den første behandling er selvfølgelig ubehandlet, så vi har en reference. Så har vi bredsprøjtet på helt traditionel vis med de midler, man kan se i forsøget her. Og så har vi 2 led med forskellige båndsprøjtninger. Begge 2 er sprøjtet i et 25 cm bånd.
Den første af dem er sprøjtet, som man kan se, med den samme dosering i båndet, som vi har givet i bredsprøjtningen. Det sidste led, ned led 4, der har vi øget koncentrationen i selve båndet, så der er givet 1,5 gang den dosering, man har givet i bredsprøjtningen. Så det er sådan set forskellen på de to båndsprøjtede led. De båndsprøjtede led er derefter radrenset mellem anden og tredje sprøjtning, og så igen før rækkeluk af de radrensede. Hvis vi kigger i højre side, så kan vi se nogle af resultaterne fra det års forsøg. Og der er målt procent dækning af ukrudtsplanter. De blå søjler er over afgrøden, det vil sige det ukrudt, der er groet op gennem afgrøden. Og de orange søjler er så det, der er dækket under afgrøden. Og det man kan se er jo, at der har været en del ukrudt i ubehandlet, og så har der været en god effekt af det bredsprøjtede. Men der har faktisk været en endnu bedre effekt på de to led, der er båndsprøjtet. Så det er jo rigtig positivt, at vi kan i hvert fald få mindst den samme effekt ud af at båndsprøjte og så rense mellem rækkerne med en radrenser. Hvis vi tager den næste slide, så kan vi se her, der har jeg været inde og kigge lidt mere på de enkelte ukrudtsarter og taget de mest dominerende arter i det forsøg her. Og det ser jo også ud som, det går rigtig fint, når vi båndsprøjter i forhold til at bredsprøjte. Dog er der nogle enkelte ukrudtsarter, der kan drille en lille smule, når man kommer meget renserne. Det er jo sådan her, i det her forsøg, for eksempel buresnære, som er de orange søjler, og der kan vi se, at der har været en lidt ringere effekt af det radrensede. Så man skal altså være opmærksom på, hvilke ukrudtsarter man har i marken, og om nogle af dem eventuelt kan være lidt mere besværlige, når vi kommer med radrenseren, frem for at sprøjte dem væk. Hvis vi kigger fremad til 2021, og måske lidt længere frem, så vil vi jo gerne fortsætte med at kigge endnu mere på båndsprøjtningen. Og vi vil nok dreje lidt af forsøgene hen, så vi underbygger lidt mere det arbejde, som vi laver med de store sprøjtebomme. Så vi vil fortsætte med noget ukrudtssprøjtning og radrensning, men måske målrette lidt mere det, der sker på de brede bomme. Så har vi et projekt, hvor vi skal kigge lidt mere på dyser og optimeret teknik omkring dyserne. Det kan være lidt en udfordring, når man går ned i en smal båndbredde og får nogle dyser, der er små nok, så ikke man giver alt for meget vand i båndet. Så det vil vi kigge på, og så som Bo nævnte før, lidt mere at kigge på noget bladsvampe og insektsprøjtninger. For det er også rigtig spændende, hvor meget vi kan opnå der. Så det er sådan, det ser ud fremover, og vi kommer til at arbejde meget mere med det her, det er jeg sikker på. Så går vi tilbage til Bo igen. Og jeg kommer her, og jeg vil lige vise kort nogle af de dyseundersøgelser, vi har lavet. Her opstillingen, hvor vi har sådan et målebord. Så tager vi et billede af de der reagensglas, og der kan vi så måle afsætningen i forbindelse med bredden af dysen. Og ud fra det og et gennemsnit af flere observationer, så kan vi få et rimelig godt billede af, hvordan dyserne arbejder og fordeler væsken. Her er et eksempel, en TJet 40 graders dyse, ISO 02 og even, så den skulle lave en ensartet sprøjtning i båndet. Det kunne se ud som om, at det gør den ikke, men vi må sige, at selvom der er lidt bums på den her fordeling, så er det faktisk en rimelig god fordeling på sådan en even spray. Så den dyse finder vi absolut egnet til formålet. Det næste billede her, jamen det er så lige lidt, hvad kan der ske i fremtiden, ikke også? I det her tilfælde, det er sådan en pletsprøjtning, hvor der kun er sprøjtet på og omkring roeplanterne. Og det er så et koncept, der kan ses i sammenhæng med en radrensning både på kryds og tværs. Vi må se, om det virker. Vi arbejder i hvert fald med det. For at afslutte vores indlæg her, vi kan se konceptet båndsprøjtning, det virker med en almindelig marksprøjte. Dog er det helt sikkert, at man er nødt til at have en sekundær styring på de redskaber, der indgår. Der er pæne besparelser på ukrudt, insekt og på svampbehandlinger, så der er også nogle penge i det. Og vi kan også se, at det hjælper at have flade marker. Heldigvis er der flade marker på hovedparten i vores dyrkningsområde. Og så til sidst lige, at vi kan se, at der er stadigvæk nogle maskintyper, f.eks. de selvkørende, hvor vi har nogle udfordringer for at få konceptet til at virke. Med det vil jeg afslutte. Mikkel, har du nogle afsluttende bemærkninger? Ikke andet end, hvis der er nogen af jer, der arbejder med båndsprøjtning, og specielt på de lidt større sprøjter, så er vi da meget interesseret i at høre om eventuelle
udfordringer, der måtte være med det, så vi kan komme til at kigge lidt på det i detaljerne, og måske hjælpe jer lidt bedre på vej. Yes. Og tak for det. Det var en god pointe. Vi slutter her. Der kan være mulighed for nogle korte opklarende spørgsmål, inden vi går videre.